Du er nu tunet ind på Synshandicappedes Teknik, stedet for blinde og svagseende. iOS og iPadOS 16 bringer mange spændende og produktive funktioner frem. Apple Music har fået nogle nye funktioner, hvilket gør Apples streamingtjeneste mere smart og produktiv. Det er nu blevet muligt i Apple Music at tilføje en kunstner som sin favoritkunstner. Det betyder, at man vil blive informeret, når kunstneren her udgiver indhold som en notifikation, så man ikke går glip af alt det her, den her kunstner udgiver. Det vil svare lidt til, at man bruger YouTube og abonnerer på en YouTube-kanal. At tilføje en kunstner som favorit, det giver også bedre anbefalinger i Apple Music, fordi så kan de gå ud for den her data, du lærer omkring de her kunstnere, at det er den her type musik. At tilføje en kunstner som en favorit, så finder du den kunstner, du gerne vil tilføje som favorit. Er du så inde i den kunstner, du gerne vil have? Nu har jeg lige Tobias Rahim her. Tobias Rahim, overskrift. Og når du er inde i kunstneren, du kan finde dem på mange måder. Det kan være en i afspilleren, du synes, der er en kunstner, du godt kan lide, eller du søger efter dem. Så finder du den funktion, der hedder gør til favorit. Gør til favorit. Knap. Og når du har den her, så dobbelttrykker du her med en finger. Fortryd valg af favorit. Så hører vi nu, at VoiceOver siger fortryd valg af favorit. Og hvis man så ikke ønsker at have den her kunstner tilføjet mere som favorit, så kan man bare dobbelttrykke her med en finger. Gør til favorit. Og så vil det igen være muligt at gøre den her kunstner til favorit. Og dine favoritkunstnere vil så også kunne se og administreres inde i fanen Lyt Nu. Fanelinje. Lyt Nu. Tabulator. 1 af 5. Hvad? Og herinde i Lyt Nu. Lyt Nu. Overskrift. Der vil ens yndlingskunstnere faktisk være placeret i næsten hele led i bunden af skærmbilledet. Yndlingskunstnere. Knap. Dem har vi her. Dobbelttrykker man her, så kan man komme ind og se dem alle sammen, hvis man har mange. Men Discolines. De ligger knap. Også her efter Gymnå. Knap. Hende. Knap. Og så kan man her komme ind og administrere dem, hvis man ønsker at fjerne nogen, eller bare komme ind og høre deres indhold. En anden funktion, som også er ny her i Apple Music, det er jo en funktion, der faktisk har været i mange år. Det er før Apple Music endda blev til, på den gang det hed iTunes også. Der var det muligt at stjernevurdere en sang. Det er også blevet muligt her med iOS og iPadOS 16 i Apple Music. For at stjernevurdere en sang, så flytter du fokus til den. Nu har jeg eksempelvis den her afspillingsliste. Beautiful People featuring Khalid Etcherin Mo 6 kollaborationsprojekt. Knap. Og hvis ikke du er ind i sådan en liste over de her sange, så går du op ind i afspilleren. Det man så gør, det er, når man står på sangen, så flytter man fokus op med en finger, til man rammer mere. Og er man i afspilningsvinduet, så finder man knappen mere ved at flytte fokus hen til den. Mere. Og dobbelttrykker her med en finger. Slet fra bibliotek. Knap. Så kommer vi ind i den her pop-up-menu. Der skal vi have flyttet fokus ned til vurder sang. Vurder sang. Knap. Og her dobbelttrykker vi med en finger. Advarsel. Stjernevurdering. Så kommer vi ind i den her pop-up-menu og får en advarsel om, at vi er i gang med en stjernevurdering. Her flytter man fokus ind til den her justeringsbar. Vurdering. 5 stjerner kan justeres. Den har jeg så vurderet tidligere med 5 stjerner. Det jeg så kunne gøre, det var, at jeg kunne jo fortryde den her stjernevurdering og svirpe ned med en finger. 4 stjerner. 3 stjerner. Og så kunne jeg flytte fokus hen på OK for at gemme den her stjernevurdering. Okay, knap. Det skal jeg gøre for, at den her stjernevurdering den træder i kraft. Hvis jeg bare trykker annuller, så vil det jo svare til, at man fortryder handlingen. OK, det svarer til, at man gemmer den. Og den her stjernevurdering, den er også med til at give en bedre visninger af det indhold, man gerne vil høre i Apple Music. Og det her, det er de nye funktioner, jeg gerne vil vise jer frem i iOS og iPadOS 16, som er nye med Apple Music. Mange tak, fordi du lyttede med. Husk at abonnere på YouTube-kanalen Synshandicappedes Teknik. Aktiver også notifikationer, så du ikke går glip af fremtidige optagelser. Vi ses i næste optagelse. Peace.